Tag et tilfældigt billede. Det kan være et billede, der hænger på væggen, eller det kan være et billede, du har på din computer. Kig nu på det, og skriv en historie. Du skal sætte uret til 10 minutter, og så skrive non-stop. Den eneste regel, der er, at du ikke må holde pause. Så tving dig selv til at skrive helt til uret ringer. Jamen det var sjovt at se så hurtigt, at der kom en historie i gang, eller i hvert fald idéer til en historie i gang. Jeg kan godt lide det der med, at der er det der pres på, at vi ikke må slippe igen, fordi det er tit, at så skal jeg lige stoppe, og så skal jeg tænke på noget andet, og så får det sådan sekskrevet. Jeg får produceret mere tekst i sagens natur, og så har jeg sådan set et større potentiale at vælge ud fra, eller forstår måske bedre, hvor mange forskellige aspekter der kan være i den historie, man sidder og skriver om, hvor mange andre drejninger den kunne tage. Fagligt har jeg tit det samme issue, at jeg har det egentlig i mig, men jeg sidder og bruger for lang tid på at konstruere sætningerne, og så simpelthen bare køre hen over alt det der. Bare ved at holde tempoet hele tiden. Jamen det, når jeg føler nu, at har jeg siddet og fumlet for længe med det samme, uden at producere noget, så vil jeg sætte mig ned og sige, nu har jeg den her regel for mig selv. Nu kører jeg de næste 5 minutter. Der foregår ingen afbrydelser eller noget andet. Og så vil jeg sidde og sige, nu de næste 5 minutter vil jeg kun sidde og skrive, hele tiden holde tempoet kørende. Og så se, hvad der kommer ned. Det, som den her øvelse gør, er, at den hjælper dig med at komme i flow. Den hjælper dig med at bruge din intuition i stedet for dit rationale. Ofte så tænker vi over tingene og prøver rationelt at lave en løsning eller finde en måde at gøre tingene på. Og nogle gange så det, vi har brug for, det er faktisk bare at gøre. Og på den måde så er hurtigskrivning eller non-stop-skrivning, som du har prøvet nu, en måde at øve dig i faktisk at virkelig gøre dine idéer.